Velkommen til, mit navn er Crux, og jeg er endelig tilbage fra Japan. Eller faktisk så kom jeg hjem for 3 uger siden, men jeg var måske en smule doven og fik lige taget mig sammen til at lægge nogle videoer der. Men anyway, så er jeg i hvert fald klar tilbage nu og klar til at fortsætte mit YouTube-eventyr. Forhåbentlig også sammen med dig, fordi jeg har nemlig besluttet mig for at starte en ny kanal. Og grunden til dette, det er blandt andet fordi, at efterhånden så vil jeg tro, at på den her kanal, der er der efterhånden en del inaktive subscribers, og jeg har en del huller med videoer og sådan noget, så jeg tænkte, nu tager vi det. Frisk start. Det er det, vi gør. Så nede i beskrivelsen, der er der simpelthen et link til den nye kanal. Men Crux, du sagde at du ville jo lave nogle flere videoer, mens du var i Japan. Hvor blev alle de videoer af? Ja, dogenskab skete. Ej, jeg havde simpelthen så mange fede ting at tage mig til i Japan. Det var sådan en fantastisk tur. Hvis I gerne vil høre noget om dem, så kan jeg godt lave sådan en post-Japan-vlog-snak et eller andet. Og jeg har faktisk også nogle clips til endnu en vlog. Jeg overvejer lidt, om jeg skal klippe det sammen og smide det op. Jeg var bare ikke helt tilfreds med resultatet. Og hvis du ikke er den skarpeste kniv i skuffen og ikke har bemærket det endnu, så bruger jeg sjovt nok et webcam. Og det er fordi, jeg lige har valgt at investere lidt for muligvis at lave nogle flere videoer med webcam, og så også åbne op for muligheden for noget, som ikke er 100% gaming-relateret. Så hvis du har lyst til at se nogle flere webcam-ting, jamen så skal du da helt bestemt følge med på kanalen. Den nye kanal, ikke denne. Jeg ved godt, det er forvirrende. Til allersidst på den nye Crux-kanal, så på søndag, der uploader jeg en Q&A, hvor jeg blandt andet tager nogle af de spørgsmål, jeg ikke fik svaret på, på den der Japan. Så de spørgsmål ikke er blevet stillet forgæves. Og derudover, hvis du har andre spørgsmål, så er du velkommen til at smide et spørgsmål enten på den her video eller på nogle af de videoer til og med op til søndag på den anden kanal. Så skal jeg selvfølgelig også overveje at besvare dem. Ellers så ses vi forhåbentlig derhenne. Der er allerede en video oppe til ære for jer. Den vil være på skærmen nu, lige her. Og så vil jeg bare ønske alle sammen en god morgen. Og så ses vi nok. Kan I have det? John John.